Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Rieger. Her har jeg fat i en rigtig flot sandal, lavet i mørkeblå skind, og så er det lige lavet imiteret skind her, hvor den har lidt slangeprint og lidt sølv på. Så en rigtig fin sandal. Den har velcroem her, så den er nem lige at justere, og har et godt hold på foden, i det den går op omkring vristen. Bløde mikrofibersåler indeni, og så har den her nemme hæl at gå på. Den er ikke så høj, og den er god bred, så man har en god støtte, og så giver den efter, når man går. Sålerne under forfoden er også dejligt bløde og fleksible. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig, eller kig forbi.